Hello and welcome. My name is Søren. I'm the artistic director here at Østre Gasværk. Vi har den helt store audition-dag på her, og vi glæder os helt vildt. Vi har en dejlig, dejlig lang dag foran os med mere end 350 ansøgere, og skal vi se knap 100. Mit navn er Vibeke Sederkopf. Jeg hedder Katrine Nørgaard. Jeg er uddannet musicalperformer, og jeg går i dag til audition på Herre. Jeg glæder mig. Det er jo bare et jobinterview, så det er jo stille og roligt. Jeg er spændt, lidt nervøs. Man ved aldrig helt, hvad der skal ske til sådan en audition. Når vi sidder til audition, så kigger vi efter de kvaliteter, der er helt rigtige til lige nøjagtigt den her forestilling. Hej, Vibeke. Hej. Ja, tak. Velkommen. A quiet rest, no sweets. But I went nearly crazy. Yes, I went clearly crazy. Alle mennesker sover, mens vi går. Det var et dejligt rum. Trygt og roligt og hyggeligt. Det synes jeg faktisk er det vigtigste til auditions. At de får os til at have det godt. Man skal lige falde lidt ned og huske at gå ud og belønne sig selv. Du måske skal ud og have en is.